Hvordan er det? Lytter du selv til lydbøger i gang med dem? Ja, mit problem, når jeg lytter lydbøger, for jeg gør det lidt en gang, men mit problem er simpelthen, at min koncentration, den, eller mine tanker begynder at lige pludselig beskæftige sig med et eller andet, ikke? Og så har jeg ikke hørt de sidste 5 minutter. Og det har bare fundet ud af, det er ikke bedst. Men jeg er faktisk lige ved, når jeg går tur med hunden, så hører jeg lige sådan 20 minutters lydbøger. Lyder lidt dumt, men jeg er faktisk ved at høre ind i min egen, lydbøger. Men det er ikke dem, du selv har indlæst, vel? Nej, det er fordi, at jeg har skrevet den serie, som hedder Den Store Djævlekrig, som er, hvor de 4 første bind nu er kommet på engelsk, og de er også blevet solgt til lydbog. Og der er de første 4 bøger, som, ja, de kommer som lydbog, og jeg har selv været med til, det kunne jeg ikke selv indlæse, jeg har indlæst mine andre bøger, men har selv været med til at vælge indlæse, som er ret spændt på, hvordan det vil komme til at lyde. Kan du koncentrere dig? Ja, det er en god historie.